Asmir, dura bem, قاعد ما تقعد معي. دوبروفيتش جوبرتشوف. مرتي ما تفريقة. هذا ولا بدنا بزوري قاعد معي. ما كمل مرتي بدابني. Prøv igen at slappe af og blive tung i hovedet og bare slappe af og slappe af. Slappe af. Når du kommer til dig selv igen, så kan du se din bror. Du ved lige præcis, hvor han er. Men du er stadigvæk en lille smule beruset, så det bliver svært at gå hen og give ham et kram. Prøv at komme til dig selv igen. Kan du se din bror nu? Hvor har du været? Kom. Hej, Jonas. Og pas på, at du ikke falder. Det er godt nok noget af en brand, du har fået på. Det var godt at se din bror igen, var det ikke det? Hej. Godt. Prøv at se, nu skal vi lige have dig tilbage igen. Prøv at gå hen, så sæt dig ned på stolen og bare slappe af. Og slappe af, og slappe af. Om et øjeblik, så kommer du til dig selv igen, som du var før. Alting er helt okay, når du kommer til dig selv. Du slapper bare af og slapper af og slapper af. Det eneste problem, vi har, når du er færdig her, det er, at du ikke kan løfte dine ben igen. Men du er dig selv igen, og du er ikke længere beruset. Og du kan se din bror, og du snakker dansk. Prøv en gang at komme til dig selv. Er du okay? Ja, det er fint. Okay. Prøv at rejse dig. Ups. Upsan. Hvad med dine ben? Jeg tror så ikke, at jeg kan gå. Nå, det gør jo ikke noget, når du har familien her rundt om. Ja, det er helt fint. Okay. Men hvad gør vi ved benene? Ja, vi har det problem, tror jeg. Ja. Men du vil gerne ned og se det her gøjl, der er hernede på havnen lidt senere, ikke? Jo. Okay. Du ved, hvad der sker, når jeg rykker dig i øret. Sådan. Så er det problem løst.